Hej og velkommen til. Jeg hedder Pia, og det her det er en kort introduktion til mit kursus, som hedder Tid til selvomsorg. Pauser med mindfulness, også i en travl hverdag. Siden det nu handler om pauser, så vil jeg begynde med at invitere dig til lige at trække vejret. Beslut dig for at være til stede i de her par minutter, mens jeg fortæller om mit kursus. Tag det som en pause på en hverdag, hvor du måske ikke synes, du har tid til dig selv. Det her kursus, det er for dig, som oplever, at du mangler overskud og energi til at prioritere selvomsorg. Det er til dig, der synes, du ikke har tid til at gøre noget godt for dig selv, eller måske endda synes, at det er vigtigere at gøre noget for andre. Og så er det til dig, som mangler konkrete redskaber til at skabe rum til pauser, som giver dig både selvomsorg og mere energi. Jeg hedder Pia, jeg er mindful coach og vejleder i positiv psykologi. Jeg arbejder med spændingsfeltet mellem coaching, kreativitet og mindfulness, og det gør jeg blandt andet via meditation, kreativ mindfulness, ekspressiv skrivning, journaling, selvomsorg osv. Så har jeg været folkeskolelærer igennem 20 år. Det har lært mig en masse om mennesker. Det har også lært mig, at der er en konsekvens, hvis man ikke passer på sig selv. Og en stresssygemelding gjorde mig meget bevidst om, at hvis ikke man aktivt sørger for at passe på sig selv, så kan det ende galt. Og det er det, der er min mission bag Hverdags Mindfulness. Det er nemlig at hjælpe dig, som mangler energi i en hverdag, til at få mere overskud og nogle redskaber til, hvordan du kan hjælpe dig selv. Det er at give dig en forståelse af, hvor vigtig selvomsorg er, både for din mentale sundhed og din trivsel. Og så er det selvfølgelig at udbrede kendskabet til, hvordan mindfulness kan gøres nemt tilgængeligt og bruges også i en hverdag, hvor du enten har travlt, eller hvor du synes, der er andet, der er vigtigt. Det her kursus, det består af 3 moduler, og hvert modul består af en bonus og en video. En video og en bonus. Første modul handler om selvomsorg, andet modul handler om mindfulness, og tredje modul handler om mindfulness på 5 minutter. Men hele vejen igennem vil der faktisk være en masse strategier og håndgribelige redskaber til, hvordan du kan på bare 5 minutter ad gangen gøre en forskel for din energi og din glæde. Og så er der selvfølgelig bonusser. Der er en checkliste til selvomsorg. Der er en lydfil med en guided visualisering på lidt under 5 minutter til at give en pause. Og så er der et sæt med 12 kort med mini-meditationer, som du kan printe og bruge, når du har brug for noget inspiration. Du kan finde mig her på min hjemmeside hverdagsmindfulness.dk eller på Instagram og Facebook på hverdagsmindfulness, og så kan du skrive til mig. Diverse informationer står også under videoen. Jeg håber, jeg har fanget din interesse, og at vi ses på mit kursus Tid til selvomsorg, pauser med mindfulness. Hej igen.